Hej. Hej. Jeg så lige, at verandaen den var åben, og fjernsynet det kørte, så jeg tænkte, at du nok var hjemme. Nå, jeg har døren er blevet lukket derinde nu. Nå, jeg er din nabo, Amalie. Vi snakkede ude på gaden for nogle uger siden. Det er min søn, du kan høre hver morgen. Han græder. Han hader at gå i børnehave. Jeg ville bare høre, om du måske havde noget pasta, jeg måske kunne låne. Jeg har været så dum at købe ind til spaghetti med kødsovs, og så har jeg glemt pastaen. Hvad? Altså, jeg ville høre, om du måske havde noget pasta, jeg kunne låne. En Statoil nede ved stationen.